Det, der er virkelig vigtigt for mig, det er, at mine børnebørn og mine børn har et hav, der er meget mangfoldigt og dyrerigt. Fordi det betyder virkelig meget for mig, og det har det altid gjort. Det har altid betydet meget for mig som barn at være tæt på havet. Og jeg elsker at dykke, og jeg elsker at passe på den natur, der er. Og havets dyr og fauna. Jeg har jo altid kunne lide fiskeri, siden jeg var lille. Altså, har jeg selv været sådan en fisker en gang. Jeg har fisket næsten 10 år. Og jeg synes, at det er rigtig vigtigt, både for mig og for mit land, hvordan fiskeri foregår her i Grønland, og hvordan det foregår, når den bliver videresendt til andre lande. Fiskeriteknologiuddannelsen fokuserer på hele værdikæden i fiskeriet, så startende med livet i havet, marinbiologi og oceanografi, til fangstteknologi, hvordan fanger man fiskerskaldyr så målrettet og så skånsomt som muligt, til forarbejdningsteknologi, altså hvordan sikrer man fiskerskaldyr som fødevare, hvad er det for nogle krav, der er omkring det, og hvordan kan man forbedre det, og så fiskeriforvaltning. Hvordan sikrer man en bæredygtig fiskeriforvaltning, så vi sikrer, at der er fisk også næste år til at fange. Og så er der tværgående fokus på innovation og entreprenørskab, så man også får nogle redskaber til, hvordan man kan videreudvikle erhvervet. Og så er der tværgående fokus på bæredygtighed, som både fokuserer på den miljømæssige bæredygtighed, den samfundsmæssige og den økonomiske bæredygtighed, så de går hånd i hånd. Så det hele bunder ud i, at man har en god teknisk forståelse af, hvordan at hele den her sammenhæng fungerer. Jeg synes, vi har haft en masse spændende undervisning om fiskeri og fangstmetoder og kvalitetshåndtering på fabrikker. Og lige nu er vi i gang med ingeniørforløb, så vi også lærer, hvordan man er ingeniør, og hvad det vil sige at være ingeniør i et arktisk område som Grønland. Det er dejligt. Jeg elsker, at vi har været meget ude i praktikker, ude at tage prøver, ude at sejle. Jeg synes, det er dejligt at kunne møde andre mennesker, og så lære dem at kende. Og skolegangen, den kan være sådan lidt krævende for mig. Men det går sådan opad, stille og roligt. De to, der er fra Grønland, har fisket rigtig meget, som de byder ind med, mens at Christoffer og jeg fra Danmark har aldrig fisket erhvervsmæssigt før. Så vi ved ikke noget om branchen, men vi har måske et andet forhold til, hvordan man studerer og hvordan man laver faglige rapporter. Og det er jo fantastisk, at man kan trække på alle tråde. Uddannelsen foregår både i Grønland og i Danmark. Man starter med at være 3 semestre i Grønland, i Sisimiut, og så tager man til Danmark og læser et års fag dernede. Og de sidste 1,5 år kan man sådan lidt selv vælge, hvor man vil være. Man skal 1,5 år i praktik, og det kan jo være i Grønland, eller i Danmark, eller i udlandet et sted. Så har man 1 semester, hvor man tager tilvalgskurser, og så det sidste halve år, så laver man afslutningsprojekt. Gerne i samarbejde med en virksomhed, så det kan også være i Danmark, Grønland, i udlandet, så man foretrækker det. Jeg synes, det er godt beliggenhed her. 85% af Grønlands eksport består jo af fisk, så det er jo oplagt, at den ligger her. Så tæt på havnen og så tæt på fabrikken. Det er nærmest et stort testlaboratorium i 1,5 år. Og i Danmark åbner der så muligheden for at komme ned til et stort universitetsmiljø med mere specialiserede kurser, større laboratoriefaciliteter og testfaciliteter, som vi ikke lige har til stede i Sisimiut, og også muligheden for at indgå i større undervisningsforløb med flere studerende. Det bliver spændende at komme tilbage til Danmark. Det er der, vi skal i gang med de hardcore fag og i gang med de ingeniørgrundlæggende fag. Så det bliver lidt hårdt, og det bliver også en klar forandring. Jeg har altid troet, at jeg var en person, der ikke skulle bo på kollegie, og nu er vi jo hele tiden sammen, og det er bare en stor familie. Det er pisse dejligt, og man er aldrig alene, udover hvis man selvfølgelig rigtig gerne vil. Det er meget hyggeligt at være her, og så synes jeg, det kører meget godt for os, og jeg kan rigtig godt lide det, som det er nu. Thank you.